Hej og velkommen til endnu en video. I den her video der skal vi se på, hvordan du køber din første aktie. Efter jeg lavede mine 3 første videoer omkring økonomi og investering, så har jeg fået rigtig mange spørgsmål om, hvordan man køber aktier. Så i dag der vil jeg helt konkret fortælle, hvordan du kommer i gang med investering ved at købe din første aktie. Og samtidig vil jeg også fortælle nogle af de fordele og ulemper, der er ved de forskellige handelsplatformer og måder at investere på. Og til sidst, der fortæller jeg, hvilken aktie at jeg har tjent mest på. Så se med. Det første du skal gøre, det er at oprette et depot. Et depot, det er det sted, hvor dine værdipapirer eller dine aktier, de er opbevaret digitalt. Et depot, det er lidt det samme som en bankkonto. På et depot, der kan du også have kontanter stående, ligesom du kan i banken, men du kan også have værdipapirerne. Så derfor skal du oprette et depot, hvor du kan have dine aktier liggende på. Her i første omgang, der vil jeg vise, hvordan du opretter et depot inde på en af de nok mest populære aktiehandelsplatforme, og det er den, der hedder nordnet.dk. Start med at søge på Nordnet på Google eller gå ind på nordnet.dk. Herefter trykker du på Bliv kunde. Herefter indtaster du dit CPR-nummer, efterfulgt af dit fornavn og efternavn. Hele oprettelsen er lige til højre benet, så resten vil jeg springe over. Når du har oprettet dit depot, så er du klaret første trin på vejen til at købe dine første aktier. Men når du har dit depot, så skal du selvfølgelig have nogle midler, eller rettere sagt penge, som du kan købe dine aktier for. Det vil altså sige, at du skal have overført nogle penge til dit depot. Når du skal overføre penge til dit depot, så er det helt ligesom en bankoverførsel fra en bankkonto til en anden. Så du skal altså bare gå ind på Nordnet og finde dit registreringsnummer, og derefter kan du så overføre pengene til din Nordnet-konto. Det er altså helt let og simpelt at overføre penge til din depot. Jeg kan huske, da jeg selv overførte penge til mit depot, der var jeg ret nervøs, fordi der var i hvert fald dengang en transaktionstid på 2-3 dage. Så da jeg så de her penge forsvinde ud af min bankkonto og ikke stå inde på mit depot, der blev jeg lidt nervøs. Men du kan være helt rolig. Der sker ikke det mindste. Det kan godt være, at der er en lidt forsinkelse mellem din overførsel, men pengene skal nok komme frem, så frem du har skrevet det rigtige kontonummer selvfølgelig. Når du har fået de penge over på dit depot, som du gerne vil investere for, så er du altså klar til at handle. Det tredje trin, det er så, at du skal jo så finde de aktier eller værdipapirer, obligationer, råvarer, hvad end det måtte være, som du gerne vil investere i. Det kan faktisk nogle gange være lidt svært at finde frem til en rigtig aktie, fordi aktien kan måske have et andet navn. Det er nemlig ikke altid, at det navn, som brandet eventuelt måtte have, er det samme som det, som virksomheden hedder. Men du kan altid ved at gå ind på Google, søge på virksomhedsnavnet eller brandnavnet og skrive stock, og så vil du kunne finde frem til aktiens navn, som typisk vil være en forkortelse på et par bogstaver. For eksempel så er Tesla TSLA, og Apple er AAPL osv. Så du kan altid finde den ved at google den. Når du har fundet ud af, hvilke aktier du gerne vil investere i, så er det blot at søge aktien frem inde på Nordnet. Du trykker derefter på køb og siger, hvor mange du gerne vil købe. Her viser den 889 amerikanske dollars, og det er fordi, som du kan se ordredybde i midten af billedet, så er der allerede en anden investor, der har sat 99 aktier til salg til den kurs. Du kan også se, hvor lang tid dit køb skal være gyldigt, og du har også mulighed for at lave mere avancerede typer af køb, som f.eks. stop loss, der betyder, at du først sætter en køb ind, når aktiekursen når en bestemt punkt, eller højere eller lavere end det punkt. Det er en lidt mere avanceret teknik, som jeg ikke vil komme mere ind på i den her video, men i stedet for gemme til en anden video, hvis det altså kunne være interessant. Så skriv gerne det i en kommentar. Du har altså en anden ordertype, der hedder trailing stop loss, som er lidt den samme som stop loss, men her er det blot med en procentvis afvigelse fra enten sit højeste eller laveste punkt. Jeg vil anbefale, at du blot kigger på en enkelt aktie og sørger for, at du sætter en kurs, som du ved, at du gerne vil købe aktien til. Så lægger du et bud ind til den kurs, når du trykker køb. Når du så engang, formentlig om mange år, skal sælge din aktie, så er processen helt lige så let, som da du købte den. Køb og salg af aktier foregår altså på samme måde. Når du køber og sælger aktier, så er det jo en handel, der foregår mellem dig og andre investorer, som sidder og gerne vil købe aktier. Så det er altid, når du køber en aktie, der lægger du et bud ud, og du vil altid kunne se, hvilke aktier der er til rådighed, og hvad du kan købe direkte, men du kan også vælge at lægge et bud ud, der enten er højere eller lavere, end det, som markedsprisen er på aktien i øjeblikket. Det vil selvfølgelig være dumt at lægge den højere end dem, der allerede er udbudt, og derfor kan det også være en god idé at sætte en limit på ens ordre, så du sætter en grænse på, hvilken kurs du gerne vil købe aktien for.
I tilfælde af, at du ikke gør det, og der skulle være en stor stigning fra det øjeblik, at du kigger på aktien, til du laver din handel, så kan du altså i nogle tilfælde risikere at købe den lidt dyrere, end hvad du havde regnet med, hvis kursen svinger meget. Det kan selvfølgelig også være, at hvis du laver en limit, at du slet ikke får købt din aktie, fordi der ikke er udbudt nogen aktier til den kurs, som du gerne vil købe ind til. Så det skal man også være opmærksom på. Men når du så skal sælge, så foregår det på præcis samme måde. Du kan sætte dine aktier til salg, og du bestemmer selv den kurs, de skal sættes til salg til. Du vil have muligheden for at lave det, der hedder en strakshandel. Så sælger du til et bud, som allerede ligger ude i markedet, men du kan også selv bestemme og eventuelt sælge til en lavere, eller formentlig vil du nok sælge til en højere kurs end de bud, som der ligger i markedet lige nu. Du kan også sagtens lave en handel, sætte dem til salg og sige, at de skal altså tilbydes til den her kurs, der er 5% over markedsprisen, og det bud skal være tilgængeligt de næste 30 dage. Du behøver ikke gå ind og sælge den i samme sekund, som du trykker selv. Hvis det her nu er din første investering, så kan det være, at du sidder herude og tænker, jamen hvornår skal man sælge? Og det er et rigtig godt spørgsmål. Det er helt op til dig og din strategi, men hvis du følger mine 3 råd fra min første video om, hvordan du kommer i gang med investering, så vil du aldrig være nødsaget til at sælge, og det vil betyde, at du selv kan vælge, hvornår du vil sælge dine aktier. Så en tommelfingerregel, det er jo at sælge dine aktier, når du har brug for pengene. Det kan fx være, at du gerne vil investere i ejendom, eller bil, eller renovering, eller hvad det nu måtte være, hvor du har brug for nogle af dine penge. Og ellers er det jo bare at lade dem stå og vokse, og så kan du enten leve af det udbytte og afkast, som din aktie genererer, eller du kan se det som en pensionsopsparing. Fordi hvis du bare lader din aktie stå i mange år, så vil rentes renteeffekt virkelig tage effekt. Og jo tidligere du kommer i gang, jo flere penge vil du få. Og hvis du starter i en ung alder, så er der altså tale om rigtig, rigtig mange penge, når du bliver ældre, hvis du bare kontinuerligt investerer. Jeg lovede også at fortælle lidt om de fordele og ulemper, der er ved forskellige handelsplatforme. Nu har jeg valgt at bruge Nordnet som et eksempel. Og som jeg sagde, så er det nok en af de mest populære handelsplatforme, og der er det af flere forskellige årsager. På Nordnet der er det gratis at oprette et depot, det vil sige, at det koster dig ikke noget at lave dit depot derinde. Så er det også forholdsvis lave courtagebeløb. Courtage det er det beløb, du skal betale, når du laver en handel med aktier. Det er både køb og salg. Og så synes jeg også, at de har en god overskuelig både hjemmeside og app, hvor du kan følge med i dit depot og markedernes udvikling. Nordnet de laver også automatisk årsopgørelse og indberetter automatisk dine gevinster og tab til skat. Så der er ikke noget at gøre der. Det er egentlig bare at oprette dit depot, sæt penge ind og gå i gang med at handle. Andre alternativer til selv at investere i aktier på f.eks. Nordnet, det kan være, at du går ned i banken. Banken de vil sandsynligvis forsøge at rådgive dig til at vælge et af deres investeringsprodukter, hvor de faktisk gør alt for dig. Det eneste du skal sige, det er, hvor mange penge du investerer, din tidshorisont og din risiko, og så investerer banken ellers for dig. Du skal vide, at banken selvfølgelig også tager en del af dit afkast, på grund af at stille den service til rådighed. Så hvis du gerne vil minimere den tid, du bruger på at investere, men samtidig også minimere dit afkast, så kan det altså være for dig. Men hvis du derimod gerne vil bruge lidt tid på det selv, og gerne sætte dig ind i stoffet, så kan du altså hente nogle lette penge hjem, det at investere selv, frem for at banken gør det for dig. Midt imellem banken og det at investere helt på egen hånd, så findes der også en række alternativer, som der kommer flere og flere af på markedet. Og det kan fx være Danske Banks June eller Saxo Banks Nordinvest. Jeg har ikke selv erfaring med det, men det de i princippet gør, det er at de investerer dine penge i nogle ETF'er eller indeksfonde, og det tager de kun en meget lille del af afkastet for at gøre. De tilpasser også de her fonde og ETF'er præcis til dine behov i forhold til dit tidshorisont, risikoprofil osv. Men igen, hvis du bruger en lille smule tid på det selv, så kan du altså undgå at skulle betale for, at nogle andre gør det for dig. De løsninger tager dog en langt mindre del af kagen frem for bankens investeringsprodukter. Skal du gøre det helt uden omkostninger, så kan du også kigge ind i nogle af de nye alternativer, der findes på markedet, såsom eToro, der er lanceret i Danmark, eller Robinhood, M1 Finance og Webull. De 3 sidste de er ikke tilgængelige på det danske marked endnu, så vidt jeg ved af, men eToro, der kan du altså handle helt uden courtage. Personligt har jeg ikke nogen erfaring med det endnu, men det er da helt sikkert interessant, og hvis man er typen, der godt kan lide at sidde og købe frem og tilbage og lave mange handler, så er det da også penge at spare. Hvis jeg skulle give mit bedste råd til dig, som gerne vil komme i gang med at investere, så er det værd at kigge på Nordnets månedsopsparing. Herinde der kan du få det samme, som du får ved f.eks. eToro. Du får nemlig helt courtagefri og gebyrfri investeringer, og du investerer løbende månedsvis. Ved Nordnets månedsopsparing, der er det nemlig, at du kan sætte en opsparing op, hvor du hver måned siger, hvor mange penge du gerne vil investere, og du kan vælge op til 4 forskellige ETF'er eller fonde, som Nordnet automatisk vil investere det beløb for dig hver eneste måned. Hvis du gør det måned for måned i årevis, så vil renteeffekt blive helt enorm, og den vokser eksponentielt.
Et sjovt eksempel, jeg engang stødte på, det var nogen, der havde kigget på det amerikanske aktieindeks over 40 år, hvor de havde 3 forskellige cases. I det ene case, der investerede man på de 4 absolut dårligste tidspunkter, man kunne investere, og det er toppen lige før der kommer en recession i markedet, altså en tilbagegang. Hvis man gjorde det over 40 år, så ville man stadigvæk have et ret godt afkast, men selvfølgelig ikke lige så godt, som hvis man investerede på de 4 bedste tidspunkter. Det vil sige de 4 bunde af recessionen, det vil sige der, hvor aktiekursen er faldet allermest, inden der igen er fremgang i markedet. Her tjente man noget mere end på de 4 dårligste tidspunkter selvfølgelig, men hvis man i stedet over 40 år bare havde investeret 1 gang om året, så ville man få et langt bedre afkast, end at skulle sidde og vente på at finde de bedste tidspunkter på at slå til. For det er nærmest umuligt at gøre. Der er et ordsprog, der siger, at time in the market always beat timing the market. For det er utrolig svært at time markedet. Du ved aldrig, hvornår den næste nedtur eller optur kommer. Så derfor får du altså historisk og statistisk det bedste afkast ved blot at investere løbende, og ikke forholde dig så meget til, hvad kurs det nu måtte være. Så derfor vil jeg altså anbefale at tage et kig på Nordnets månedsopsparing, hvor du både kan få kortagefri investeringer, og samtidig gøre det på en rigtig god måde, hvor du spreder din risiko, og du får et godt løbende afkast med renteeffekt. Til dig, der har set med indtil nu, så lød jeg også at fortælle, hvilken aktie jeg har tjent mest på. Og når jeg siger tjent, så er det jo vigtigt at huske, at du hverken tjener eller taber for den skyld noget på dine aktier, før du vælger at sælge dem. Så selvom de skulle stige eller falde i værdi, så er det jo ikke en gevinst eller et tab, som du tager, før du aktivt går ind og sælger dem. Så derfor kan jeg heller ikke sige, at det er den aktie, jeg har tjent mest på, som er den, der er steget mest. Fordi så vil det være Tesla-aktien, som er steget over 300%, siden jeg købte den til kurs 204 for en god del år siden. Derimod er den aktie, jeg har tjent mest på, det har været Vestas, som jeg også har været heldig at have et afkast på over 100% på, og jeg købte den til jeg solgte den igen. Den aktie valgte jeg at sælge, da jeg skulle investere i et hus, og derfor havde jeg brug for pengene. Det var altså naturligt for mig at sælge den aktie, i og med at jeg har haft et så godt afkast, og jeg stod og skulle bruge pengene til noget andet. Men generelt set, der lader jeg bare pengene stå, så de kan få lov til at vokse og udnytte renteeffekt. Jeg håber, at du nu er klar til at investere, og skulle du have nogle spørgsmål, der er dukket op undervejs, så skriv dem gerne i en kommentar herunder, og så lover jeg at svare på alle spørgsmål, der måtte være. Husk, at det her ikke er finansiel rådgivning, og det her bare er ment som inspiration til, hvordan du kommer i gang med at investere. Sørg altid for at sætte det godt ind i stoffet selv, og søg eventuelt hjælp fra professionelle, inden du går i gang med investering. Man kan komme rigtig langt på egen hånd, så jeg vil anbefale at se videoer ligesom mine, eller f.eks. neminvestering.dk, eller kigge på Facebook-grupper som Aktieporteføljen. Der er rigtig meget viden om aktier allerede. Og hvis du bare sætter dig godt ind i stoffet, så kan du altså fjerne mange af de risici, der kan være ved investering. Jeg håber, du er klar til at give dig kast med investering. Sig til, hvis du har nogle spørgsmål, og ellers ses vi bare i næste video. Tak for den her gang. Men